Er det dit alt sammen? Ja, det hele er mit. Men hvad gør du så? Så har du ikke noget at lege med? Jeg har noget let at lege med derhjemme. Du har meget at lege med. Ja. Du har stadigvæk masser af legetøj. Ja, men det er bare godt at sælge det, så får man penge, og så kan man bare købe noget nyt. Hvordan spiller man på den? Det er ligesom de sådan... Ja. Men jeg ved ikke så godt at spille på den. Er der ingen lyd på den? Man skal bare skifte batterier. Jeg har ikke batterier på den. Nej, nej. Så... Det er her, vi er. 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 Det er her, vi er.